Og det er langrend. Første forsøg. Ja, det er flot. Flot stil. Flot hat. Jeg skal med. Kan I lige kigge? Smil lige til fotografen. Må vi se overskud? Det er så svært. Hej hej! Har ni det bra? Har ni det bra? Är you still lie down? Hej fan en knäckebröd! Hej fan en knäckebröd! Är du långsam? Så skipspår, Oskar. Oskar, har du en kommentar? Har du en kommentar? Oskar, hvad synes du om langeren? Hvordan går det? Hvordan synes du selv det går? Det går. Det er hende, der kravler. Og det går meget, det går meget bedre for mig, når jeg ikke tænker over, hvad jeg laver. Prøv lige at se, hvor hurtigt jeg kommer op. Den har en ødelagt. Se! Åh nej, prøv at se bagved. Jesus Christ.